Hej så alle sammen, og velkommen til. Jeg vil egentlig gerne bare sige, at det er en lille infovideo omkring min YouTube-kanal. Og det første, det er jo selvfølgelig min lunge. Det er, at jamen, jeg fik bekræftet her i går, at min lunge den er 100% rask. Jeg kan selvfølgelig godt mærke, at min lunge, eller det her side, at det er rimelig, ikke ømt, men lammet. Det føles virkelig, virkelig mærkeligt. Og jeg har selvfølgelig stadigvæk de der små sår og sådan noget, men det er ved at forsvinde. Og det klør også rigtig, rigtig meget, men alt i alt så går tingene rigtig, rigtig godt med min lunge, så det er i hvert fald en plus. Og på min YouTube-kanal, der arbejder jeg jo på fuld og fast på at lave video ud til jer. Og det går også rigtig, rigtig godt. Jeg har siddet og brugt simpelthen så mange timer på at redigere videoer. Der kommer noget Uno. Og så kommer der noget Fallen Flat Human, og så tænker jeg på, at jeg gerne vil lave en serie på Minecraft med hardcore. Jeg lavede en for lang tid siden, men den her den skal være en lille smule anderledes, hvor jeg vil optage rigtig, rigtig lang tid, og så vil jeg så finde de bedste tidspunkter i videoen, hvor der ligesom sker noget, så man ikke skal se mig bare gå rundt og sådan noget. Det tænker jeg på, det kunne måske blive sjovt, jeg ved det ikke, men jeg vil gerne lave en lille forsøg på det i hvert fald. Så er der så, jeg har en YouTube-gruppe på Facebook, som der hedder, hvad filen hedder, den hedder Dansk YouTube 2020, og den er, jo, den hedder Dansk YouTube, nu gik jeg bare lige for at være 100% Dansk YouTuber 2020. Og det som der er med den, det er, at det er en sådan noget, jeg oprettede for mange år siden. Men efter jeg har skiftet navn, så er der faktisk kommet endnu flere derind. Og vi ledelsen, Mr. E-Crafter og Morten og mig, har lige siddet og snakket sammen og lavet reglerne om, hvor det de er en lille smule mere nemmere at finde ud af. Så ja, det ville være super, super dejligt, hvis I gad tjekke det ud. I behøver ikke den melde til, hedder det. Men det ville være hyggeligt, fordi det er en gruppe, som der vi bruger rigtig, rigtig meget tid på samarbejde med. Jamen, de ting, som der kommer ind på gruppen, det er kun specifikke videoer og sådan noget. Det er ikke sådan noget med at tjekke vores YouTube-kanal ud, sådan noget, fordi det er pisse irriterende at være i sådan en YouTube-gruppe, hvor man bliver spammet hver dag af den samme person, hvor den samme person ligger 8 videoer er, på en YouTube-kanal, fordi han producerer 20 videoer på en dag. Det gider jeg specielt ikke. Det er derfor, jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for, at den her YouTube-gruppe, den går, som det går godt med det. Så ja, jeg tror ikke, at der er så meget mere info. Som sagt, så arbejder jeg stadig på en hel masse video. Hvis I har nogle idéer, så skriv ned i kommentarfeltet. Det vil være dejligt. Og så anmeldelse af YouTuber. Den vil jeg også begynde at producere en lille smule mere af. Jeg kan se, at det er visningerne og sådan noget. Nu går jeg ikke så meget op i visninger og sådan noget. Men jeg kan se, at der er en eller anden galt, fordi når jeg lægger dem op, så er det kun 30, som der ser dem. Men jeg ved, at den plejer at komme op på 40-50 views. Og det er lige meget, om jeg lægger den op om morgenen eller om aftenen. Og jeg kan se, at der er rigtig, rigtig mange mine videoer, som der går ind i det her også. Men jeg tænker på, at det plejer at være, det var der også sidste år, det var der også forrige år og sådan noget, at det er, fordi det er sommer, som de fleste mennesker er udenfor. Men selvfølgelig, ellers skal det bare være, at folk ikke gider at se det. Men i hvert fald, jeg vil i hvert fald lave nogle flere af dem, fordi at, jeg har rigtig, rigtig mange, som har deltaget, så vil jeg bare lave en, hvor jeg tager en eller to med. Det er lige med, hvor meget jeg kan snakke om dem. Så ja, det er bare det, som jeg egentlig gerne vil sige. Så I må have en pragtfuld dag, og vi ses til næste gang, så farvel.